der Titanic. Hey, velkommen til min video. Som I nok kan se på titlen, så skal jeg på skiferie. Og det er min allerførste skiferie nogensinde. Jeg har aldrig prøvet noget som helst skirelateret. Jeg har ikke prøvet nogen af de der fake bakker, der er. Blandt andet i København og i Hamburg, tror jeg det er. Så det her er min allerførste skiferie. Og jeg er i gang med at pakke lige nu. Så jeg tænkte, at mine skiferie-vlogs, de lige så godt kunne starte. Nu, jeg så Anna Briangs video, hun postede for 2 år siden, hvor hun pakker til skiferie, og jeg tænkte sådan, girl, du har alt for meget med. Men nu hvor jeg selv har fundet tingene frem, så kan jeg da godt se, at jeg også har lidt for meget med. Jeg har fået at vide, at jeg skal pakke småt, fordi vi skal køre i bil, og jeg må ikke have kuffert med. Så jeg har selvfølgelig fundet min største kuffert frem. Ej, vær rolig. Den skal jeg kun fragte alt til Jylland i. Men alt skal kunne være i én taske, så jeg har fundet 2 tasker frem, fordi én taske er ikke realistisk. Nej, jeg ved bare, jeg får skæld ud. Eller for at vide sådan, du skal tage mindre med, når jeg først er kommet til Kolding. Jeg skal til Kolding i dag. Jeg er i København lige nu, og så kører vi fra Kolding på skiferie til Sverige. Noget, der hedder Idrefjell. Måske jeg bare skulle putte det i taskerne nu, for at se, om det kan være der. Føj, hvor jeg bleg. Jeg skal også lige huske at sige reklame, fordi nogle af de ting, jeg kommer til at vise, har jeg fået i gave. Meget dejligt. Jeg stod jo og manglede alt til skiferie. Ej, jeg ser virkelig bleg ud. Det skal jeg lige have gjort noget ved. Jeg tror, jeg starter med at pakke mit tøj i den her. Det første, det er sådan en skiundertrøje fra Kai Trå. Det føler jeg, at det ligner sådan en ægte skiferietrøje. Den har jeg kun overdelen til. Men så har jeg også det her sæt fra Kai Trå. Jeg synes, den her er så flot. Det er skiundertrøje. Ej, det er jo helt nye udtryk for mig. Og skiunderbukser. Og jeg er så pænt, altså. Wow. Jeg tror faktisk også, at jeg kan få skaffet en lille rabat til at tage Kai Trå, så den kan jeg lige få skrevet ind på skærmen her, når jeg ved, hvad det er. Derudover så har jeg købt et ekstra sæt skiundertøj. Det er ikke i uld, men det købte jeg bare i Bilka. Det var sat ned til 40 kroner per del. Og et par skiunderbukser. Eller nej, det var ikke engang fra Bilka. Det var faktisk fra Føtex, men jeg ved, de også har det i Bilka. Ej, er det nok skiundertøjer? Ej, jeg bliver nødt til en mere. Det er nemlig en skiundertrøje, så må man gerne. Det er sådan en langarmet bluse her, jeg har fra noget, der hedder Aida. Det er dem, jeg altid har træningstøj på fra. Nå, I skal se mit skitøj. Det er så mega flot. Det er også fra Kai Trå. Det her, det er skijakken. Den er i sådan en lyserød, sart lyserød farve. Altså, jeg ved jo ikke noget om skitøj, så jeg var bare sådan, jeg skal have noget, der er flot. Og jeg synes simpelthen, den er så mega pæn. Jeg gad ikke at have sort. Og selvfølgelig matchende skibokser. De ser sådan her ud. Det er så, I kan godt se, at det er sådan et matchende sæt. Men nu skal I nærmest se det bedste, fordi at jeg skal også have den her med. Og den er også fra Kai Trå. Og det er sådan en mellemlagsjakke, hedder den. Så den skal jeg have udenover mit skiundertøj. Og indenunder min skijakke. Altså det, jeg har tænkt mest på, det er, hvad jeg kan tage gode Instagram-billeder i. Okay. Jeg har 20 minutter til at pakke. Det burde jeg fandme godt kunne nu. Altså, nu har jeg bare fået skitøjet i. Det fylder sgu da alt. Så skal I se det cuteste matchende skisokker. Er det ikke bare perfekt? Og så har jeg bare købt sådan et par almindelige sorte skisokker også. For at have nogle ekstra med. Derudover, nu hvor vi snakker om at matche, så har jeg også en halsedisse fra Kai Trå, der selvfølgelig matcher i den samme farve. Og en hue fra Kai Trå. Så har jeg også lige nogle 2 andre sådan tynde halsedisser med. Dem havde jeg købt for lang tid siden. Og så sådan en her, den tror jeg ikke, jeg kommer til at bruge. Sådan en indbrudstyvshue-agtig. Dem har jeg 2 af. Nå jo, så har jeg købt et par handsker. De er fra det der mærke Dope. Og så en hjelm. Men det er ikke den her hjelm, jeg skal bruge, tror jeg ikke. Er det ikke lidt åndssvagt, at jeg tager den med så, eller hvad? Jo, måske jeg skulle lade være med det, eller hvad? Det er fordi fra Jysk Skilager, der skal jeg nemlig låne briller, skihjelm, skistøvler, skistave. Men der havde jeg allerede selv købt den hjelm, og jeg synes, den er pissegrim. Altså, den er meget stor på mit hoved. Prøv at se. Ej, jeg tager den lige med for at tage gældskud. Nå, vi fortsætter. Så har jeg også noget træningstøj med, hvis jeg nu skal træne nogle dage. Det er fra Aida. Bare sådan et sort sæt. Og så har jeg det her cute sæt med, som jeg synes er så flot. Det er fra Planet Nusa. Altså overvej det lige, og jeg tænkte bare sådan til mit skitøj, at det kunne også se vildt flot ud. Og selvfølgelig sådan nogle lange tights. Det tror jeg faktisk, det var sådan det meste af mit skitøj. Fordi så har jeg også sweatpants med. Jeg har sådan et gråt par her fra Naked. Nu ved jeg, hvad jeg mangler. Godt, jeg kom i tanke om det. Den her. Så har jeg sådan et par silkeagtige bukser med. Så har jeg også sådan en silke skjorte med, som der matcher lidt bukserne. Og et til par sweatpants. Jeg har faktisk ikke nogen almindelige bukser med. Det er fordi, ej, jeg har fået videre, at jeg ikke må pakke for meget. Okay, godt. Det var tøjet. I hvert fald noget af det. Så skal jeg også have den her taske. Jeg har taget 700.000 par sokker med, og en masse trusser. Og så har jeg bare taget sådan nogle løse toppe med.
Og så lige et par shorts til, når jeg skal sove. Så til mine sweatpants har jeg selvfølgelig taget en matchende sweatshirt med. Og en til, der matcher. Og så for at det hele ikke skal være sådan noget, så har jeg selvfølgelig også taget en enkelt striktrøje med. Og så har jeg bare taget en hel masse t-shirts med. Åh nej, det her det er ikke godt. Der er altså ikke plads til alle mine ting. Så tager jeg ørepropper med. Dem tænker jeg bare på ned i den her taske. Jeg vil også gerne have en ekstra taske med. Og der putter jeg også nogle solbriller i. Fordi, det ved jeg ikke. Det tror jeg bare måske er godt at have med. Jeg ved det ikke. Og så har jeg lagt mine smykker ned i den her lille smykkeboks fra Marc Berg. Så tager jeg et par sneaks med. Og så vil jeg også gerne have et par pusser med at gå rundt i. Det elsker jeg. Og så skal jeg selvfølgelig have en bog med, som jeg kan læse i. Og så er der min føntør. Den er fra Dyson, og den er fucking life changing. Det vil jeg bare gerne lige sige. Så er det alle mine beauty sådan produkter. Hvad fanden er mit makeup? Det har jeg bare lige lagt ud her i sådan en pærevælling. Alt mit makeup det har jeg puttet hernede i. Så det har jeg sådan virkelig minimeret. Sådan der, så har jeg nogenlunde et overblik. Jeg har nogle panodiler med. Vitaminpiller med her. Og mundbind. Ellers så har jeg sådan en micellarwater med til, når jeg fjerner makeup. En spraydeo. En teamsæbe. Så har jeg almindelige shampooer fra Maria Nila. Bare sådan nogle små nogle. Shampoo balsam. Trylleprodukt med. En skum fra Maria Nila. Hårspray med. Og den her, den vasker jeg mit ansigt i. Den her, det er til, når jeg barberer ben og armhuller og hvad der nu ellers skal barberes. Jeg kan ikke gøre det uden barberskum. Body butter med fra The Body Shop. Og så fra Exuviance, der har jeg taget de her to cremer med. Den bruger jeg om aftenen. Og en øjencreme fra Exuviance. Så er der en dagcreme fra Neostrata. Det samme som den der. En serum med. Der har jeg et leave-in-produkt med fra Moroccan Oil til mit hår. Jeg anbaster en skraber til diverse steder. Det her er mit yndlingsprodukt i verden fra Saint Tropez. Det er til ansigtet. Sådan en, der gør en lidt brun. Slash, der har jeg en vippeserum med, en deo, anden ansigtscreme med fra Biotherm og en tørre shampoo fra Amika. Og så selvfølgelig min parfume, hårbørste fra Wet Brush, Mad Rundler. Jeg er bange for, at Frederik kommer nu, så får jeg skyld ud over alt det her pakket. Hvor travlt har du? Jeg har ikke så travlt, tror jeg. Okay. Er det okay, tror du? Ja, er det fint nok? Altså, du mener, du skal have det der med? Yes. Mener du det? Der er jo ikke engang skitøj der. Jo, det er dernede i. Mit skitøj er der i. Altså. Nå, jeg har endt med at pakke det hele herover i, og det fylder faktisk præcis det samme, cirka, i de to tasker, og så i kufferten her. Så har jeg kun lige sådan den her, og den der mangler. Og så mit kamera. Så har jeg fandme pakket det hele. Stærkt. We are on the ferry. Nu er vi taget afsted. Jeg fik pakket det hele. Jeg fik hentet skistøvler og ski. Og det var simpelthen så mærkeligt at have på. Det var første gang nogensinde. Det eneste, der skete, det er, at jeg tog ikke den der hjelm med, som I så, jeg havde derhjemme. Den var simpelthen for grim. Så nu har jeg fået en anden hjelm, jeg skal have på. And Freddy. Vi clasher, ja. Det er fordi, at jeg synes, han skulle have noget pænt skitøj på, så vi kunne få taget et godt Instagram-billede. Men vores skisæt, det er bare ikke pænt sammen. Det var bare det. Ja, det var bare det. Nu skal vi på opdagelse på færgen. Færgen vipper lidt. Ja. Hvem er os brækker sig først, fordi vi bliver søsyge? Det gør du. Nå jo. Freddy? Det er farligt det her. Nu har jeg jo lyst til at se, om jeg kan vinde noget her. Ja da. Hvor meget vinder I? Vi vandt i allerførste runde. Nu er vi i gang igen. Jeg troede ikke, der var folk, der rent faktisk brugte penge på det her. Jo, vi er dumme nok. Vi får det en gang. One more time. Frederik! Min hand! Vi laver en Titanic. Wow, hvor er det flot! Prøv lige at se! Frederik og jeg er lige i gang med at lukke en TikTok, så jeg lige vil overtale ham til det. It's not very easy to overtale. Jo, du har løn. Du får løn. Du kæft. You get my love and friendship. Fridge. Jeg er ikke så god til TikTok, okay, men I må gerne gå ind og følge mig. What are friends for? Vi er langt om længe ankommet til hytten, og den er sindssyg. Det er godt nok mørkt udenfor lige nu, så jeg ved ikke. Ej, skal jeg bare vise den nu, eller skal jeg vente til morgen? Jeg laver en house tour nu. Men når jeg kommer ind her, så kan I se, det er her, man kommer ind. Allerede nu ser det jo sygt ud. Det første værelse, det er her. Hvis man så fortsætter, så er der et kæmpe stort badeværelse. Altså prøv lige at overveje det. Woo! Bruser, very pretty. Her regner man kan få noget massage. Og så er der, hvad hedder den her, sauna? Altså se lige. Her er kæft fint. Herinde er der bare et eller andet.
Nå, nu kommer det bedste næsten. Og det her, det er stuen og køkkenet. Her har vi Frederik. Altså prøv lige at se her, hvor fucking lækkert det er. Jeg havde overhovedet ikke regnet med, at det var så stort. Jeg ved ikke, at flimrer den lige nu. Jeg tror, det er den der lampe, der fucker med det. Nå, I kan godt fornemme det. Lækkert område her, og så kan man gå op. Altså, hvad laver mit kamera? Altså, hallo. Op. Så kommer man op på første etage. Okay, den der lampe over, den fucker totalt. Men heroppe er der også sådan et sofaområde, og så kan man kigge ud. Og herover. Og så skal jeg lige have filmet i morgen, og I kan se udsigten her. Det er sindssygt. Men hvis vi fortsætter ind her, så er mit og Frederiks værelse so cute. Jeg har pakket alt mit lort ud. Og så er der præcis det samme værelse derinde. Og herinde har jeg selvfølgelig sørget for at bo lige ved siden af, så jeg har et toilet tæt på. Jeg overvejer faktisk lige at teste, om det fungerer, fordi jeg skal få tømt lidt. Men jeg tænker faktisk, at det er alt for min første vlog. Så jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med her. Nu skal I være klar til, at næste video udkommer. Det er, når vi står på ski. Fuck, det er jeg så spændt på. Det skal vi i morgen selvfølgelig. Så der starter næste vlog. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses bare i min næste video. Hej.